Hypnose, det er ikke nogen zombie-lignende tilstand. Hvad synes du om showet? Din hjerte bare står stille og går i stillstand. Du vil måske have rundt som en vild mand på ildvand, men du vil mærke dine tanker. Kigger ned her engang og kigger, kan du så fortælle, hvad Jamen, du er hæslig. Ja, du ligner lidt som Medusa, bare på sådan lidt mere slangehårsagtig, lidt mere bredt måde. Ja. Så du mærker, at det væk, dit hjerte, det banker. Hvis du lige mærker efter, så når jeg rammer dig, så kommer du tilbage ned i hypnose. For du er nemlig en shaman. Det er også meget. Ja, hvad? Godt nok. Så du mærker, at det er Tusind tak, det har været et fantastisk publikum. Tusind tak,